Goddag, jeg vil gerne gennemgå henfaldsloven. Og sidste gang, der kiggede vi på henfaldsloven, og det tager jeg så lidt med her, sidste gang, der kiggede vi på henfaldsloven. Sådan her, men jeg tror bare, jeg starter forfra. Henfaldsloven handler om radioaktive kerner, der henfalder. Og det, vi kigger på til at starte med, det er antallet af moderkerner, som det hedder. Det kalder vi M. Da det ændrer sig i tiden, så laver vi det til en funktion af tiden. Vi har ved at måle på det fundet ud af, at det er en eksponentielt aftagende funktion. Det vil sige, at den har formen n af t, n0 gange e minus k af t. Og det udtrykker altså, at antallet af kerner til et eller andet tidspunkt t er givet ved, at vi har et antal kerner ved tidspunkt 0, og så det her led herover, der beskriver, hvordan det aftager. K her hedder henfaldskonstanten, så n er n0 er antallet af startkerner, antal kerner ved tiden 0, og K er henfaldskonstanten. Og det vil sige, at det beskriver en eksponentielt aftagende funktion. Så vi tegner sådan her. Og så er det punkt her, det er en 0. Og så udtrykte vi også sidste gang, at det er sådan, at der går nogle karakteristiske tidspunkter fra, at kernen, for eksempel hvis der er, vi siger, at det her er et tidspunkt af t lige med 0, så kunne vi så se, at hvis der er, vi går et bestemt tidsstykke hen, det der hedder t1, og afstanden mellem de to er det, der lige præcis er en halveringstid, så kalder vi den det, fordi lige efter det tidsrum er gået, så er der her kun en halvdel af en 0 tilbage. Tilsvarende, hvis der er, vi så gik t2, gik yderligere end til halv hen, så vil der her være en fjerdedel af en 0 tilbage. Det beskrev vi også sidste gang, og det vi kigger på, det er det, der er udtrykket for halveringstiden. Det er ln til 2, ligesom for alle eksponentielt aftagende funktioner, så har man en halverings x-længde eller tid. Og den udtrykker vi så der. Godt. Nu har vi snakket om antallet af kerner, men det er jo virkelig ikke det, vi måler. Det, vi måler, er jo virkelig aktiviteten. Så lad os beskrive det. Aktivitet. Hvad er aktivitet for noget? Ja, det er, hvor mange kerner, der henfalder per sekund. Det vil sige henfaldshastighed. Henfaldshastighed. Det er en henfaldshastighed, det vil sige, hvor mange kerner, der henfalder per sekund, vil altså sige ændringen i antallet af kerner per tid. Altså en mærke, den differentierede n. Da n jo er en eksponentiel funktion, som vi kan se heroppe, så er det eneste, der sker, endda en eksponentiel funktion med grundtallet til naturlig logaritme som grundtal, så vil der ske det, når vi differentierer den, så rykker vi bare den minus k ned foran. Så det hedder simpelthen bare minus k gange n0 gange e minus k t, eller lidt hurtigere skrevet, minus k gange n af t. Så det er altså et udtryk for aktiviteten, henfaldshastigheden. Nu gider vi jo selvfølgelig ikke, aktiviteten er jo ikke et negativt tal, men den er jo udtrykt ved noget negativt, fordi den netop beskriver, at noget der forsvinder. Så vi tager lige det der negative tal og fjerner det, så der vi siger, at aktiviteten definerer vi som minus en mærke af t. Det vil altså sige, t. Og det vil altså sige, at så har vi
et udtryk, der ser sådan her ud. K n 0 gange i minus k er tingene. Det vil altså sige, at aktiviteten er også en eksponentielt aftagende funktion, hvilket er ikke så underligt, fordi jo færre kerner der er, jo færre kerner vil der også henfalde per sekund. Linker kaffe. Yes, jeg tror. Godt, så aktiviteten er udtrykket den. Den måles i becquerel. I becquerel. Som man bare kalder BQ. Som er henfald per sekund, eller bare sekund i minus første, ikke hertz, det er vigtigt at huske det. Yes. Godt. Det er så også vigtigt at huske, at startaktiviteten hænger også selvfølgelig sammen med antallet af startkerner i den forstand, at A0 er lige med K gange N0, sådan så at vi i sidste ende har aktivitetsformen, eller henfaldsloven, som er aktiviteten ved tidspunkt 0 gange I oplevet til minus K. Yes. Nu vil jeg så også gerne gennemgå absorptionsloven. Og hvad er absorption for noget? Ja, absorption handler om, at et eller andet materiale absorberer, eller noget radioaktivt stof absorberes i et medie. Så hvis der vi har et medie her, og vi siger, at det er cirka x bredt, det har afstanden x bredt, så vil der komme noget stråling her, og noget af det vil gå igennem, mens noget af det bliver absorberet. Og det vi snakker om her, det er, at vi har en intensitet på den her side, den kalder vi den indfaldende intensitet, det vil sige I0, og så har vi noget intensitet på den anden side. Og afhængig af, hvor tyk den klods er, så har vi absorberet, så har vi en bestemt mængde tilbage intensitet. Og det er så også en eksponentielt aftagende funktion, og det vil sige, at vi kan så igen skrive, ligesom med indfaldsloven, Ix, hvor den indfaldende intensitet gange med E, og så har vi så den her konstant heroppe, det er altså en materialeafhængig absorptionskonstant. Skal her, hvor my er en materiale. Jeg tror på knappen der, materiale konstant. Og alle materialekonstanter kan slås op i en A til K. Yes! Og det vil altså også sige, at jo tykkere et materiale du har, hvor vi har intensiteten opad her, jo tykkere et materiale du har, jo mindre strålingen vil komme igennem, det vil sige, jo større en andel vil blive absorberet. Sådan der. Den er selvfølgelig asymptotisk til 0, det vil sige, at du vil aldrig kunne absorbere 100% af strålingen, men tilnærme dig. Ligesom at du aldrig nogensinde vil være sikker på, at alle kernerne er henfaldet. Du kan nærme dig, eller du vil nærme dig asymptotisk mod 0. Tak for det.